God aften. Lad os spise videre, inden det er helt koldt. Jeg må lige have fået forstoppelse af det her. Det er en flot dag, der er det. Og hvis det var så billigt, så jeg købte det med hjem. Flæskesteg 10 kroner så. Jeg har altså lige spist 700 gram flødekartofler med stegte pølser og sådan. Sådan noget datotilbud skal spises nu her i dag. Det var i nat her i morgen og så. Så det er billig mad til sådan en børnefamilie. Ej, børn, sådan tre stykker steg her. Så til en voksen og to børn og sådan. Så børn, en af børn kan spise sådan en stor en her. Kan man godt lave klat ris med ketchup og sådan her. Et stykke steg her er jo nok til sådan et barn på 10 år. Og også frikadeller, så dem har jeg også købt. Så må jeg spise kl. 12 midnat. Sådan der. Så det er også nok. Man kan også bare købe ris. En voksen og to børn kan også godt spise noget. Det er 3 kroner. Også yoghurt. Så jeg må faste i morgen og så. Større og større. Min vægt stiger og stiger. Så jeg burde slet ikke spise det her.